En god kvindelig tv-vært. Nå, hun skal være sød og smuk, hun skal holde øjnene, hun skal kigge på personen, mens hun snakker. Og hun skal være ordentligt fin, forstår du? Hun skal være sød og smuk. Hun skal være ordentligt fin. Hvordan ser hun ud, en god kvindelig vært? Hun skal have godt tøj på, man skal se hende i øjnene og fortælle hende sin skønne store patter og så videre. Så det er store patter, så det der med ordentligt tøj, det er jo sådan set bare noget tøj, der viser hendes patter. Ja, sådan noget stramt, der man kan se hende ordentligt. Hun skal have gode former. God former. Hvor store bryster skal hun have? Det er 45. Det er 45 faktisk. Okay, ja. Du har meget styr på specifikationerne, kan jeg godt høre. Folk kender mig som den konge af pigerne. Konge af pigerne. Ja. Er du en ass kind of guy, eller er du en titty kind of guy? Ja, Cindy kind of guy. Okay. Hvad hårfarve kan du godt lide? Blond og brunet. Og rødt. Ja, nej, ikke rødt, men så... Nej, hår. Hun skal altid det der hårfarve, som de har. Okay. Yes. Men det vigtigste, det er brysterne? Nej, det er personligheden faktisk. Personligheden? Ja. Så bare hun har en stor personlighed? Ja, og så gode former. Og gode former? Ja. Okay, tak for det. Det var så lidt.